48. Du vågner med et sæt, og det første, der slår dig, er, at værelset er væsentligt lysere end for 7 minutter siden. Du gnider øjnene og ser, hvad tallene på klokradioen siger. 7:40. Du skal være på arbejde om 20 minutter. Pis! Du må have ramt off-knappen i stedet for snooze. Pis, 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 pis. Hvorfor fanden stod du ikke også bare op, da du skulle? Nå, ingen grund til at spilde tiden med at være bagklog. Du springer ud af sengen, står lidt og tripper på det kolde gulv. Du har naturligvis ikke tid til et bad, men du kan lugte, at du har svedt, mens du sov. Morgenmad og madpakke må springes over, men måske burde du alligevel ryge en hurtig tur ind under bruseren. Du vil godt nok komme for sent, men af hensyn til dine kolleger er det måske alligevel at foretrække. Hvad gør du? Snupper du et hurtigt brusebad, gå til 72. Dropper du det og skynder dig i stedet på arbejde, gå til 58.